Jeg tror, i mit arbejde forsøger jeg også at parkere den logiske opfattelse og stille kroppen sådan forrest i mødet med tingene. Jeg tænker, der er et potentiale i sådan en lidt erotisk indstilling til materialerne, hvor man også stiller sig sådan lidt åben for deres virkemidler. En fender er ligesom en meget stor gummiballon, der er udviklet til at beskytte skibsskrog, når man dokker ved en kajside eller et andet containerskib. De har både en skala, men også sådan en prægnant fysikalitet, eller eksplicit fysikalitet. Og den er sådan dominerende. Der er også et eller andet impotent i den der dominans, fordi det er som om de lidt udtømmer sig selv i forsøget på at styre rummet. Måske i forhold til samtiden er der måske også et spørgsmål om ens følsomhed er blevet lidt stiv eller død i det. Fordi vi også lever i et samfund med rigtig meget superstimuli. Superstimuli er en overdreven version af en stimuli. Superstimuli er meget farverige skærme, TikTok, Ben & Jerry's is i stedet for vaniljeis. Det er ostepops. Noget af det, man kan gøre i forhold til som sådan et modtræk til superstimuli, det er jo at strippe noget af det overdrevne fra. Vægværkerne er nogle meget enkle sammensætninger med et meget lille sådan drama, med en meget lille stimuli. Min praksis kredser om objekter og skulpturer. Altså en måde, jeg tit har tænkt på, er, at objekterne tit er modelleret af mange forskellige aktører. Ikke kun mig, men også solen og regn og kapitalisme. Jeg er optaget af, hvordan vi kan sådan, ændre blikket på dem. Altså både genstandene og vores identiteter hele tiden altså sådan forhandles af det, der er til stede i en situation.